Det her, det er jo min første gang, jeg skal koreografere en musical. Og det glæder mig helt ekstremt meget til at skulle. Det er sådan noget, jeg altid gerne har ville. Så det er fuldstændig ubeskriveligt fedt at få lov til at skulle prøve kræfter med den. Der. Og Thor, du står helt perfekt lige der. Jeg sagde ja til at koreografere Grease, fordi jeg har sådan en rimelig stort kærlighedsforhold til den forestilling. Jeg har også lavet den et par gange efterhånden, og det er bare skåret helt ind til benet. Fuldstændig ubeskrivelig fed musik, der er i den forestilling. Så det er også enormt nemt at koreografere det. Og så er det sådan en feel-good-forestilling, ikke? Som man kører med 180 i timen. Forskellen på at koreografere Vild med Dans og hvad jeg ellers har koreograferet og så musical, det er jo, at her er der altså cirka 20 mennesker, man skal koreografere, hvor i Vild med Dans skal jeg koncentrere mig om én. Vi prøver, det er i hvert fald målsætningen, at ramme det, som man forventer, der er, for der er også virkelig mange trin. Det er jo ikke kun sangene og replikkerne, der er ret ikoniske. Der er jo virkelig mange trin, der er ret ikoniske i Grease. At man prøver at tage udgangspunkt i det, men så gør det på en 2023-agtig måde.